Hej, vi vil her bevise sætningen for produktdifferentiation. Sætningen lyder, hvis f og g er differentiable funktioner, så er produktfunktionen h af x defineret ved f gange med g, også en differentiabel funktion, og man finder den afledte funktion h mærke ved at sige f differentieret gange g udifferentieret plus f udifferentieret gange g differentieret. Vi vil indlede beviset med at fortælle lidt om, hvad vi ved om funktionerne f og g, og så vil vi ellers gå i gang med tretrinsreglen for at vise, at h er en differentiabel funktion. Hvad ved vi om f og g? Ja, vi ved, at f og g er differentiable. Det vil sige, at differenskvotienten for f, den går imod differentialkvotienten, når delta x går mod 0, og vi ved, at differenskvotienten for g også går mod differentialkvotienten for g, når delta x går mod 0. Derudover så ved vi også, at da f og g er differentiable funktioner, så er det også kontinuerte funktioner. Det skal vi faktisk bruge til allersidst i beviset. Så vi går i gang med tretrinsreglen og starter ved trin 1, som jo altid indeholder opskrivningen af differenskvotienten, sekanthældningen, hvad man nu ønsker at kalde det. Og vi skriver selvfølgelig h af x plus delta x minus h af x divideret med delta x. Det næste er selvfølgelig at anvende forskriften for h, og for at regne h af x plus delta x ud, jamen så skal vi jo i virkeligheden regne f af x plus delta x ud, ganget med g af x plus delta x. Det er sådan vores produktfunktion er defineret. Når vi skal regne h af x ud, skal vi selvfølgelig blot regne f af x ud og gange det sammen med g af x. Nu er vi så klar til andet trin i tretrinsreglen, som er at reducere og omskrive på udtrykket. Vi putter nu et lille trick ind i vores udledning ved at lægge g af x plus delta x gange med f af x til og trække det fra i tælleren her for differenskvotienten. Det er en lovlig operation at lægge 0 til, som det jo faktisk er i tælleren på en brøk. Det ændrer ikke på brøkens værdi, og grunden til det skal vi se her lige om lidt. Det viser sig nemlig nu, at vi har mulighed for at samle nogle led, der har med f's differenskvotient, og nogle led, der har med g's differenskvotient. Lad os prøve at kigge lidt på det. I de to første led her i tælleren, der har vi g af x plus delta x som en fælles faktor. Det vil sige, at vi kan sætte g af x plus delta x uden for en parentes, og inde i parentesen skrive f af x plus delta x minus f af x. Det er jo de ting, der står tilbage. Og vi har altså nu her tælleren i differenskvotienten for f. Tilsvarende kan vi i de sidste to led her sætte f af x uden for parentes. Det er jo en fælles faktor. Og vi kan nu se, at inde i parentesen kommer der til at stå g af x plus delta x, som kommer fra det første led, og g af x, som kommer fra det sidste led. Altså, vi har tælleren i differenskvotienten for g her. Næste trin er selvfølgelig at dividere delta x op i vores forskellige dele af tælleren. Og vi dividerer delta x op i de to første faktorer her. Vi lader lige g af x plus delta x gå ud som en faktor uden for en brøk her. Det er egentlig bare en almindelig brøkregneregler, vi anvender til den omskrivning, og vi kan se, at det, der står tilbage her, er faktisk differenskvotienten for f. På tilsvarende vis kan vi også sætte f uden for brøken ved almindelig brøkomskrivning, og vi kan nu se, at det, der står tilbage, når vi dividerer delta x op i de sidste to faktorer, jamen det er differenskvotienten for g gange med f af x. Og vi er nu klar til tredje trin i tretrinsreglen, som er at lade delta x gå mod 0. Vi skal nu se på, hvad de forskellige led går imod, og jeg har skrevet lidt her på forhånd. Jamen, vi ved, at differenskvotienten for f, den går imod differentialkvotienten for f, når delta x går mod 0, fordi f er en differentiabel funktion. Vi ved også, at når man lader delta x gå mod 0, så vil en kontinuert funktion ikke springe i værdi. Det vil sige, at g af x plus delta x, den vil gå imod g af x, når det her delta x går imod 0. Og på tilsvarende vis, jamen, differenskvotienten for g, som står her i det sidste led, jamen den vil gå mod differentialkvotienten for g, og det sidste led vil selvfølgelig gå mod f af x, for det afhænger slet ikke af delta x. Og vi har altså nu bevist, at h er en differentiabel funktion, og at vi kan regne differentialkvotienten ud, eller den afledte funktion på den her måde. Tak.